Kender I ikke godt det, når man har lyst til at rushe? Og så sidder man kraftedeme fast. Kender I ikke godt det, når man skal ind i køleskabet for at have noget Sprite? Og så får man kraftedeme fat i en Boko Picantost i stedet for. Kender I ikke godt det, når man gerne vil spille fodbold? Og så bliver man kraftedeme skadet. Kender I ikke godt det, når man sidder og spiller Call of Duty Black Ops? Og så bliver man kraftedeme skudt. Boom! Headshot! Woohoo! Jeg vandt! Kender I ikke godt det, når man bare sidder på en bænk? Kender I det, når man gerne vil ud og ligge i solen? Og så er den kraftedeme væk! Kender I ikke godt det, når man er ved at vende i pool? Og så skyder man kraftedeme 8-ball i. Kender I ikke godt det, når man har lyst til sour cream and onion chips? Du kan da bare smage. Og så er den kraftedeme tom, dit fede svin. Kender I ikke godt det, når man er træt efter en rigtig lang dag? Og så bliver man kraftedeme væk af en spasser. Kender I ikke godt det, når man sidder og skider? Og så er der kraftedeme ikke mere toiletpapir. Og tak for det. Det var så lidt. Kender I ikke godt det, når man vil ind i køleskabet? Det er fordi du kun må tage håndtaget sådan lidt ned, så kan det gå op. Kender I ikke? Kender I ikke godt det, når man er... Hvad? Jeg tror ikke, jeg skal slukke lyset her. I gang. For helvede, Kasper. Kom Kender I godt det her? meget lidt ned. Kender I ikke godt det, når man skal ind i køleskabet? Hold kæft, mand. 2 gange. Så sidder det ikke et bilspil. Man må godt sidde sådan. Kender I godt det, når man gerne vil ud og Du ligge kan i ikke se solen? dit hoved. Hvad? Man kan ikke se dit hoved. Det koncentrerer. Kom. Okay, hvad fuck er det der? Kender I ikke godt det, når man har lyst til at rushe? Fuck. Den her, det er mega videre. Jeg havde lige trykket record din spade. Og så skyder man kraftedeme i hullet. Du jublede lidt for sent. Så bliver man kraftedeme væk af en spasser. Jeg skal så blive ved. Kender I ikke godt det, når man gerne vil have en Sprite?
For man kraftedeme fat i det forkerte. Seriøst. Kender I ikke godt det, når man er ved at vinde i pool? Så er den kraftedeme tom. Kør den hvorfra. Og det var Fuck, min arm! tak for det, hånd. Er du klar? Bare Jeg slog min arm ned. Fuck ned! Fuck klip! Kender I ikke godt det, når man er træt efter sådan en rigtig lang dag? Fuck, jeg glemte, at jeg skulle slukke lyset. For helvede! På satan! Kender I ikke godt det, når man skal ind i køleskabet for at hente Sprite? Nu kigger jeg den, det skal jeg ikke. Så man kraftedeme fat i en bubbermekanisk i stedet for. Kender I ikke godt det, når man sidder og skider? Og så er der kraftedeme ikke mere tørt. Så ødelægger du kraftedeme med min solo.